Vi er taget på tur i Lillebælt i dag, og dagen i dag er en lidt anderledes dag, fordi at det er en af de her lidt sjovere opgaver, som jeg skal på. I dag der er jeg så heldig, at jeg har fået besøg af Emil, som skal med mig ud og dykke på et stenrev ved Skibelund, som er blevet lagt her. Vi skal ned og lave nogle optagelser for at se, hvordan det revet her har det. Og der bliver jo lagt rigtig mange forskellige stenrev fra Kolding Stenbank og Naturparken lige for tiden. Så jeg glæder mig helt vildt til at se, hvordan at sådan en stenrev, der har efterhånden lagt her i et par år i Lillebælt, faktisk har det. Så følg med her, når Emil og mig skal en tur under overfladen.